han også selv sige, den bedste kamp, han har spillet i den her sæson? 100%, men der skal bare altså noget ekstraordinært til, hvis man skal slå ja, spillere som, som Fredberg, som har et rigtig, rigtig højt bundniveau. Men ja, jeg synes, han fortjener mere, end det, han egentlig får. Bare jeg synes, han har optræk til rigtig, rigtig mange muligheder, men som jeg også selv siger, han mangler lige det sidste, den sidste vinkel, det sidste finte for lige at få scoret. Ja, Fredberg, altså, jeg ved ikke, om han sidder og lytter lidt med på, hvor der bliver snakket om ham. Han siger det også selv, altså, at han bygger et angreb op, og der scorer han, og det er noget, han gerne vil have mere med i sit spil, det er, at man bygger flere angreb op. Ja, og det kan jeg også godt forstå, fordi man bliver meget hurtigt fokuseret på at smække den her kongebold, der stod og lave det her move her. Og 3-0 til Lille Lys. Vi hører også One Way. Et specielt interview med One Way, der er meget kritisk over for selv. Stor ro selvfølgelig også til Lille Lys, men det vidner vi også lidt om, hvor Randers er som mandskab. Ja, altså taber fortjent i dag til Brøndby, og ja, altså måske den kamp, man forventede, at de ville få pointene, men det begynder også at hobe sig op nu, som vi også har snakket om, og jeg holder fast i det med, at jeg godt kan lide, at de er reflekterende og godt selv ved, at altså, der er noget, der skal ændres på, og det er vigtigt, og så handler det om også at kunne gøre det i praksis, fordi at clock is ticking. Ja, der venter altså nogle vigtige kampe for Randers selvfølgelig. Jeg fik lige præciseret det for lidt siden. I næste uge møder de altså OB, men de har både Esbjerg og Nordsjælland, som ligger under stregen tilbage. Og der er selvfølgelig det er nogle vitale kampe for dem, hvor der helst skulle... Stor sejr til Brøndby her, og hvad går igennem dit hoved? Jeg spiller lort. Det er sådan det, der går igennem mit hoved. Jeg spiller bare fucking dårligt, og det er selvfølgelig Lille Lys fortjeneste, som bare spiller sindssygt godt. Ja, han er brandvarm, spiller rigtig godt, lukker mig sådan stort set ned. Jeg har et par chancer i første halvleg. Blandt andet med Root, tror jeg, hvor jeg bare vælger at lave en skudfinde, i stedet for bare at skyde ind. Men udover det, så sidder Lille Lys fuldstændig på det, og ja, der er ikke så meget at sige. Det fortjener, han vinder. 3-0 også, ja. Altså, er det fordi, at Anders gerne vil måle sig med en klub som Brøndby? Er det så ondt her? Nå, altså, man kan sige, med den position, vi ligger i ligaen lige pt, så er der jo ikke så meget, der snakker for, at vi skal måles med Brøndby lige i øjeblikket. Men selvfølgelig så havde det været dejligt at gå op og tage 3 point, men ja, bare ikke i nærheden af det niveau, der er påkrævet for, at vi kan vinde den her kamp, når jeg går ud og leverer sådan en omgang lort. Og hvad med en grøn? Prøver vi ham at se næste uge? Det håber jeg da. Nu har han døjet med lidt småsygdom her, og det er derfor, han ikke har spillet den her uge. Men forhåbentlig får vi ham se næste uge. Det er sindssygt vigtigt. Vi sidder over, som møder vi OB, så det er en vigtig kamp, men ja, det bliver også sindssygt svært. Det skal nok blive bedre One Way. Og herover så er det jo en anden snak. I får jublet rigtig meget, og Dingo han får også lige nævnt det her med, at nogle gange så barnet han godt på at sige nogle ting lidt højt, som modstanderen hører det. Ja, det sådan er barnet jo bare, han snakker hårdt og tydeligt. Det er også noget, både mig og Frederik har bedt ham om, når han skal sige noget, fordi det nytter ikke noget, han sidder og visker, så man ikke kan høre det selv. Så sådan er det jo. Og hvor tilfreds er I? Vi er meget tilfredse. Det var en rigtig, rigtig vildt kamp. Nu går vi ud af den her uge med 6 point, og det betyder, at vi stadig er med, godt med top 4-race. Jeg mener, Mikkel sagde, at vi var nummer 3 nu, hvis vi vandt i dag. Så det er rigtig dejligt at slutte godt af i den her uge. Ja. Og hvad kan vi så forvente af jer i næste uge? Du kan forvente, at vi spiller, som vi gør i dag. Begge to får personlig sejr, og ja, vi følger godt med. Og ja, der er ikke så meget at sige andet. Og hvor vigtigt er det for jer? Altså, I jubler meget højt ved de her scoringer her. Altså, er det momentum, eller er det fordi, at den her grimme nederlag sidste uge? Altså, det er ikke så meget at gøre med modstanderne. Det kan jeg også se. Det, uanset hvem vi nu møder, så kommer der stadig jubel. Det har bare noget at gøre med, at vi går meget op i det. Vi har en vindermentalitet og et sammenhold, som gør, at vi vinder og taber for hinanden. Og derfor er vi bare så engageret i det her. Og det betyder meget for os, når vi scorer. Og det, ja. Og det er også, selvom det er 5-1, så bliver der jublet. Ja, det er fordi, det også betyder meget for en personligt jo, at få et godt resultat og bidrage så meget som muligt. Og der er også noget målscore, der også har en betydning, så derfor betyder det også bare meget. Man ligesom holder clean sheet, men stadig også score, ikke? Så er jeg bare glad for min præstation i dag. Jeg har normalt meget, eller det har jeg også nu, meget respekt for One Way som spiller, og jeg kan super godt lide dem. Så det, jeg er selvfølgelig ærgerlig over, at de er i den situation, som de er. Sådan er det. Det er jo en konkurrencesport, jo. Så. Der bliver snakket om vindermentalitet, og det snakker jeg så om op. Det.